Vi kender det alle sammen godt. Vi sidder i folkeskolen og vi får videre, at vi skal læse en hel bog. Blandt andet er der mange, der har skulle læse Skammerens Datter. Når man går i folkeskole, så kan det godt være lidt svært at koncentrere sig. Altid. Især om så tyk en bog. Hvad er der? 74 sider eller sådan noget. Tricket er, du læser højt for dig selv. Med sjove stemmer. Så nu vil jeg lige gennemgå hele Skammerens Datter-bog. Med finurlige stemmer. Så vi ikke dør af kedsomhed oppe i skolen. Kapitel 1. Skammerens Tøs. Sådan tager man det. Jeg finder lige en mindre sjov stemme, der hedder Bæve Sjovt. Det var bare lidt uventet. Kapitel 1. Skammerens Tøs. Sådan tager jeg bare det vel. Kapitel 1. Skammerens Tøs. Ja, nu kan jeg ikke lade være igen. Nu det sådan en. Jeg prøver en anden lyd så. Kapitel 1. Skammerens Tøs. Strengt taget var det vel ikke Sillas skyld. Den kan jeg ikke holde. Sorry. Måske man bare skulle læse de sjove stemmer op i hovedet. Kapitel 1. Skammerens Tøs. Strengt taget var det vel ikke Sillas skyld, at jeg blev billig andet end drage. Det er vel nok bare tilfældigt. Det er da ikke sjovt nok, hvad fanden gør jeg? Gør det andet igen, så skal jeg prøve at grine. Strengt taget var det vel ikke Sillas skyld, at jeg blev billig andet end drage. Det er nok bare tilfældighed. Hun bestemte sig for at smide en spandal i hovedet på mig, netop som den dag manden fra Dunak kom. Men hver gang min venstre arm gør ondt, hver gang jeg savner længdehuset af pæretræerne og hønsene vi havde der, så bliver jeg vel gal på Silla en gang til. Silla var møllerens datter. Den eneste pige ud af en flok på 6. Måske var det derfor, hun var så utålelig. Hvis Silla ville have en honningmad, eller et silkebånd til sit hår, eller en sæt brænds- og dragebrikker, så spærrede hun bare øjnene lidt op og gjorde stemmen sirupsød. Hendes øjne var blå som kornblomster, og hun havde smilehuller i kinderne. Et i hver side. Hendes far som smør i hendes hænder. Og hvis nogen drillede Silla, eller kom hende på tværs, eller på nogen måde sladrede, så hvad? Hvis I nu bare gør det selv, så har jeg... Ja, hej.